der var nogen, der skulle være i tvivl, så handler det her, den her tur jo virkelig meget om mad. Og her til morgen er det nogle omeletter med grits og masser af ostrom. Yes, sir. Så er vi i Apple Store i Fort Lauderdale. Jeg er bare fyldt op med goodies. Jeg står lige og tester de her nye iPad Pro. De er rigtig fine, og det er helt nye, de her nye iPhones, der kommer. Hold da kæft, der er gange. Så er vi fandme på stranden, mand. Yes, sir. Det er bare dejligt, og vandet, det er bare varmt. Det er mega lækkert. Det er bare, altså, det er bare... Ej. Det er dejligt. Det er dejligt, og der er palmer, og der er sol, og der er sommer, og vi har masser af solcreme. Don't worry. Så det er mandag aften. Jokke, man tænker på mere mad, vi fik. Jeg havde med en god Cuban Cubano sandwich her, efter vi har været på stranden. Jokke, man vil gerne have boneless chicken wings. All you can eat for $10. Men det er klokken, den er jo... Den er over 9 nu. Vi kommer op til West Palm Beach. Og sidder lige om den sportsbar, hvor der bare er skærme over det hele. Altså det er som om, en konkurrence i. De har indretningsarkitekter, de har haft en konkurrence i, hvor mange skærme man kan finde sig i stedet her. Vi har lige været nede på en anden restaurant. Der var det kun Joachim, der blev serveret, fordi jeg har ikke mit ID med. Jeg ligner ind på 20, det er simpelthen så forfaskende. De var lige ved at også sige det herinde, men jeg havde et billede af det, mit ID, og det... Jeg ved ikke, om det var, fordi han så, at jeg var 30. Så tænkte han, nej, okay. It's great, great. On the road. Vi op ad Highway 1 op til på vej mod NASA's Space Center, Cape Canaveral. Der er sådan lidt køligt i dag, vi har kun 27 grader, så det er sådan lige til at holde ud. Det er dyrbart. Han lige kørte i grøften, og han blokerer lige den ene vej der. Det er bare, det er tough. Så vil I få en bedre børn? For Five Guys. Det er virkelig altså i lavsæsonen. Der er virkelig ikke nogen mennesker her, der er virkelig høj kapacitet. Heroes and Legends, presented by Boeing. Der er der bare raketter for alle penge. Nu vil jeg være inde i IMAX og se Journey to Space. Og så kommer man herude, og så er der den her enorme altså booster der på Atlantis. Atlantis Space Shuttle. Neder med alle store. Der er lige nogle æger, der er ved at rape. De har... De er ved at lave raid her på de her barnevogne. Jeg ved aldrig, hvad man finder gode sager. Når The Humans er på besøg. Cranes for highly complex maneuvers. Today, the VAV is being updated to assemble our next human-rated launch vehicle, the Space Launch System, or SLS. The SLS is the most powerful rocket in history, and... Three open panels, that is NASA's for stacking the SLS. High Bay 1 closest to Launch Control Center.
To the right is Crawler Way. Crawler Way is width of an 8-lane highway, 130 feet across. Goes 7 feet deep on the straightaways. Deep on the curve, it is unsafe for a storm. 26 million pounds. Palm layers river rock out of the Tennessee River from the state of Alabama. Okay, can't get it to go off, but we'll just pause. Provider to support NASA's crew transportation is Boeing. They named their capsule the CST-100. That is for NASA's SLS, and this next costing valuable time. A clean pad like holidays, interchangeable with the configuration of the rocket. Important to go back to deep space and research with their space launch system. During a lot of Apollo, space shuttle is back at the visitor complex where you bought your tickets, that big clock as you were coming in to the left. That was the one. Further up is the press site. It is your safety buffer zone. No one gets closer than this during a launch. It's 3.5 miles away from launch site. Unlike Mercury days, for those men pushing the red button on the console in the black blockhouse cape side. Lige at gå helt ned bagerst i lokalet. Damn. Så ind i det her kæmpe rør, det er bare fyldt op med brændstof, som så kommer ud af røven i løbet af et minut eller sådan noget. 91% af vægten af hele raketten er brændstof. Og den ser ikke særlig let ud i forvejen. Det er faktisk first stage. Så kommer second stage. Anden stage her, hvor der også er 5 motorer. Og så skyder videre. Og så kommer tredje stage dernede, og så månemodulet. Tredje stage. Så kommer månemodulet her til sidst. Det er så derinde i. Det er sådan en lille brændstoftank. Her er vi i toppen af stage 2. Det her, det er bunden af stage 2. Der er bare fyldt op med altså relativt små ledninger, og altså de her bitte små rør, der er oppe i sådan en motor her. De her fem motorer. De skal bare virke efter, at den her første stadie, den er blæsende sted. Det er helt vildt. Hej, lille ven. Hej. Hej. Jeg tænker meget. Hvad er det spændt? Han får noget at spise, ham der. Der er meget plads ind i den her maskine.
af Danmark. Danmark, det er central nation her. Central, vigtig, vigtig nation. Tirsdag aften, så er der bøf. Ordentlig svin med unlimited shrimp. Og mac and cheese to boot. Og mac and cheese. Nam nam. Så er det onsdag. Vi er ankommet til Orlando. Vi er lige overnattet på vores nye hotel, og er lige ude at få lidt morgenmad. Sådan en sund morgenmad. Med en lille diskret 3 cm tyk pandekage og lidt af til. Jeg får en omelet og lidt fritter og lidt English muffins. Det er lækkert. Det er godt. Nogen trøst, så selvom vi har prøvet at hjælpe hinanden, så kan vi ikke spise op. Det var alt for stor, men det er faktisk altså. Jeg har det godt nok. Så vi lige supermarkedet. Det er bare pænt. Helt sindssygt pænt og farve. Og der er bare knald på farverne, og det står bare sådan helt frem til. Det er crackers. Chips. Sodavand. Så er vi i Universal. The adventure begins. The adventure begins. Fearfall with Dr. Doom. Den i Spider-Man, og nu er vi over ved træstammerne her i Looney Tune Country. Vi har lige, det føles bare som om man går for evigt i den her kø. Her er det jo lavsæson, så lige nu er der kun 20 minutters kø, eller sådan, og det er helt vildt, fordi i højsæson så kan folk også stå her i et par timer. Ja. Man fortsætter bare sådan gennem sådan en labyrint. Nu kommer det til at lidt mere spændende her. It continues! Nu går vi indenfor. Det er en dejlig aircondition. Der er varmt i dag, så vi skal ud og have noget vand nu. Vi går mod de træstammer der. Og vi er bare totalt gennemblødt. Vi er bare, altså jeg var, min DJ var helt gennemblødt, de unge mænd er også, altså bare helt gennemblødt. For at se til, man, den er bare, altså, for Sommerland er bare a joyride. Min shorts er bare helt gennemblødt. Jeg er overrasket over, at min telefon er ordnet, det her. Det er bare loaded. Der gør man ikke. Vi har været inde i Jurassic Park. Vi har virkelig været inde i deres ride, så der går vi sikkert tilbage til. Nu går vi bare over til Hogsmeade og Harry Potter World. Indenfor i Jurassic World. Jurassic. Vi har lige været inde i rutsjebanen. Nu lå vi ikke så vores som den første, det var dejligt. Vi er gået ud fra Universal. Vi har lige været en sidste tur igennem The Hulk. Og fået rystet og vendt maven lidt. Det var dejligt. Vild rutsjebane. Vild rutsjebane. Der er bare fuld knald på fra starten. Man bliver skudt op igennem sådan en rør. Og så er det bare starten bare med sådan en double corkscrew og så et loop. Og så bare masser af gang ind derefter. Spændende park, eller meget gennemført. Spændende park, men nu skal vi hjem. Nu skal vi hjem. Hjem og have en bajer hjemme i poolen. Det bliver også godt.
Det er da også godt.